Hej alle sammen, lige nu så er vi i gang med spøgelset opfinde, fordi jeg tror, der er spøgelser i klubben. Nord, han er lidt bange. Ej, Nord. Nej. Sygt, jeg hørte en lyd, der sagde sådan her. Sådan her, fortæl dem. Hvordan tænder man lyset? Nå, fortæl. Jeg hørte en lyd, der gjorde sådan her. Jeg hørte en lyd, der gør sådan her. Altså sådan, kan I godt se en kontakt, men sådan gør sådan her. Sådan lød det lige. Herinde i klubben. Prøv lige at høre, hvad jeg lige har. Synes der er hjemsøgt, og vi har bare hørt alt for nøje lyd. Og her ligger Nord, der er optaget. Herinde. Hør ikke det inde igen? Synes, den går helt sådan her. Det kan godt være, I ikke kan høre det, men vi kan synes, det. Den gør sådan her. Men lyset tænder bare ikke. Så går den der. Ja, det er det virkelig nøgne. Ja. Men vi ses. Vi skal nok finde ud af noget på et tidspunkt. Vi ses. Husk at like og subscribe.